Nu kører vi fandme. Okay. Vi er Screamer! Hej, Ske. Jo, det var jo sådan, at ved sidste formiddagssamling, så hørte vi lidt om et udvalg, som hedder Screamer. Men vi nåede desværre ikke at se så meget til dem. Vi laver fredagscaféerne på SG. Vi gør alt. Vi har fredagscafé 4 gange om året, og vi har en her snart om en lille måneds tid. Og vi står og er ikke så mange faktisk. Vi mangler 6 personer. 6 putter. Blandt førstegærende. Blandt jer. Og derfor vil vi gerne holde nogle auditions, som I skal være med til. Og vi synes, det kunne være perfekt, hvis I alle sammen deltog. Det er skide fedt for en hyggelig tid. Præcis. Lige præcis. Og det var skide godt. Vi glæder os til at se jer.